Nedstående skema viser alderfordelingen for danskere, der ejer en motorcykel. Bestem den kumulerende frekvens og tegn sumkurve for fordelingen. Heroppe har vi vores grupperede observationer, som i dette tilfælde alder. Vi har vores frekvenser her, og det er alt sammen oplysninger, der er blevet givet i opgaven. Det vi skal regne ud, det er den kumulerede frekvens, og den første tager man bare og fyrer ned, så den bliver 19. Altså tager man 19 plus 22. 19 plus 22, det er 41%. Og så gør man det samme hele vejen hen. Simpelthen. Efter vi har regnet vores kumulerede frekvens ud, så putter vi den ind her, hvor vi siger, her går den op på 19%, her går den op på 41, 72 og så videre. Og hernede der bruger vi vores grupperede observationer, den er sat ind efter her, hvor man kan sige, at den starter på 19 til 29, fra 29 til 30, 39, fra 39 til 49, og derudad simpelthen. Nu vil vi gerne bestemme neder- og medianen og øvre kvalitet. For at finde nederen, så finder du 25%, og der kan vi se, der er 31,73, og der og yngre. Nu vil vi gerne finde medianen, og der finder vi 50%, og der kan vi så se, at der er 41,9 i alderen, eller derunder. Ja. Så vil vi gerne finde øvre kvalitet. Det er 75%. Der kan vi se, at 50 år eller derunder.